Ja, nu är vi till en bas som en italiensk bas som fast vi kaffe. Kaffe Carraro. Och Duan, kan du fortælle vores seere, hvad er hemmeligheden med en god kop kaffe? Bønnen. Kaffebønnen. Ja. Og maskinen. Ja. Selvfølgelig så den, der laver den, ikke? Det er tre ting. Kombinationen af de tre ting. Bønnen, en god kaffebønne. Og en god maskine, som virker. Og en, der har forstand på det. Vi hører altid om den i de her maskiner og det tryk, som skal til og sådan noget. Ja. Hvad indebærer altså, det? Det er jo, der er nogle stimer inde i maskinerne, som vandkoger. Og vores maskiner har, hver eneste apparat har sin egen vandkoger. Det vil sige, selvom du åbner det hele, så mister du ikke tryk eller temperatur. Mm-hmm. Så derfor, den er der altid mellem 92-95 grader, skal det være. Ja. På en god. Og så skal du have 5-7 gram på en espresso. Okay. Med kaffe. Kaffe, ja. Ja. Selvfølgelig skal vi være en god bøn, og det er fra Carraro. Mm-hmm. Hvad det tryk, man snakker om, det der bar, som det skal være? Ja. Kan vi sige? Vi kan gå og kigge. Det er en måler, så kan du sige. Det er, ikke? Ja. Herop omkring en. En bar? Ja. Og det, vi hører altid om det her tryk. Altså, ja. Er det så vigtigt, det tryk? Jamen, tryk, det er vigtigt jo, ikke? Ja. Det skal jo få lavet en god kaffe. Tryk er vigtigt. Altså, ligesom varme, ikke? For at udnytte smagen i bønderne, altså. Ja. Og få det hele ud af den, ikke? Ja. Så skal der den varme og den tryk. Og det vand, der løber igennem, den skal have den temperatur, som... Som du snakkede om, ja. Imellem, hvad ja. Var det, 92 og... 92, 95, 95. Ja. Ja. Det er nogle fine maskiner, I har her. Ja, det er fra Sanremo. Nu er de bedste. Er det sådan til kantine, cafébrug? Det er til caféer, restauranter, ja. Til commercial brug. Vi har også nogle til hjemme, der med en enkelt. Ja. Så det kan man også. Her var forklaringen. Nu får jeg drikke en kaffe og espresso.